Skal man egentlig træne til failure for at få større muskler? Ja, skal man faktisk. Er et sæt taget tæt til failure et sæt, hvor du max har 5 gentagelser tilbage i tanken? Ja, det er det faktisk. Er et sæt taget til failure et sæt, hvor du ikke kunne tage flere gentagelser overhovedet med god teknik? Ja, det er det faktisk. Så er det lige meget, om du tager 5, 10 eller 15 gentagelser, så længe at du maksimum har 5 gentagelser tilbage i banken, for at se øget muskelvækst. Ja, det er det faktisk. Og lavede jeg kun den her øvelse for at fange din opmærksomhed? Ja, det gjorde jeg. Er det en øvelse, man nogensinde skal lave?